Hej, jeg hedder Planetfæsser. I dag skal jeg fortælle lidt om planeter og jordens skabelse. Det her er Merkur. Det her er faktisk Venus. Det her er jorden. Du bor her. Den her planet hedder Mars. This is Jupiter. And that is Saturn. Det her, det er Uranus. Og den sidste, den hedder Neptun. Nu skal jeg fortælle lidt om, hvordan jorden blev skabt. Var det mon Gud, eller var det Big Bang? Nogle folk tror på, at Gud skabte jorden, og at det tog 7 dage for Gud at skabe menneskerne, træerne, dyrene og alt det vi kender. Der er anden 2 milliarder verden over, som tror på, at jorden blev skabt af en mand oppe i himlen. En mindre minoritet af normale mennesker på første 1 milliard tror på Big Bang. Big Bang-teorien er en teori om universets oprindelse, der siger, at det blev dannet for ca. 13,8 milliarder år siden under en ufattelig kraftfuld og meget hastig udvidelse. Inden Big Bang-eksplosionen fandt sted, var al den energi og masse, som nutidens univers består af, samlet i en form, der var langt mindre end et atom. Hverken lys eller de atomer, som universet er bygget af i dag, var opstået på det tidspunkt, og naturlovene, som vi kender dem, for eksempel tyngdekraften, var heller ikke opstået. Derimod var alle naturlovene formentlig samlet i én kraft. Pludselig eksploderede denne form i en gigantisk udladning af energi, hvor både tid, rum og masse, som vi kender det, blev skabt. Jeg er desværre nødt til at gå nu, da jeg skal nå min rumraket til Pluto. Pluto er forresten ikke en planet. Det har været en fornøjelse, og vi ses nok en anden gang. Farvel, hilsen Planetfæsser.